på aften. Kan seerne huske i sidste uge, jeg havde Louise Kiel i stolen? Og hun kunne fortælle om en noget ejendommelig karriere. Og vi er jo ikke færdige med hendes udvikling, for hun har mange flere ting, hun har på bedding. Er det ikke rigtigt, Louise? Jo, der er lidt mere. Jeg tænker på, du kom til, da vi snakkede lidt, inden vi skulle begynde på det her, og fortælle noget om en butik i København. Kan du, hvad er det for noget? Ja. Jamen, det er nok noget af det seneste, som jeg har gang i. Det var sådan, så min far, han bor i København, og han havde et kontor inde i Indre København, og han havde besluttet sig for, at nu skulle han til at trappe ned og ikke arbejde så meget, arbejde hjemmefra, og så sagde han til mig, kan du ikke hjælpe mig med at sælge min lejlighed, altså en erhvervslejlighed. Ja, med butik til? Nej, det har vi så fået den lavet om til. Altså det hedder et erhvervslejemål, som ligger i en kælder, en høj kælder inde i Indre By. Må du godt fortælle, hvor det er? Det er Sankt Gertrudsstræde. Så hvis nogen skulle få lyst til at løbe derhen, hvor er det nærmest? Det ligger mellem Kultorvet og Nørreport. Ja. Meget tæt på Nørreport. Nu er jeg godt klar over, hvor det er, nu du siger. Inde i den rigtig gamle bydel der. Ja, en meget gammel ejendom. Ja. Med skæve vinkler og vægge alle vegne, men meget, meget hyggeligt og charmerende. Var det så noget, du har drømt om, du lavede, eller hvad var det, du lavede? Nej, det var det ikke. Altså, jamen, det var faktisk, min far sendte mig en mail, om jeg kunne hjælpe med at sælge den, og så ser min mand, Kjeld, han ser den mail. Og det er sådan, så vi har i de sidste par år, der har vi udviklet nogle lanterner i rustfri stål. Det, der hedder syrefast rustfri stål, det vil sige, det er sådan nogle, der kan tåle saltvand. Vi bor jo selv ved vandet. Og jeg køber fine lanterner og sætter ud i haven hver sommer, og hver vinter kan jeg smide dem ud, fordi så er de rustet op. Det bliver vi trætte af. Det er i Arnager, I bor? Det er i Arnager, ja. Ja. Og din mand, hvad er han laver ellers? Jamen, han svejser rør til olieindustrien i Norge. Nå. Så han er vant til at have med materialer at gøre, der skal kunne tåle saltvand. Mm. Og så har vi så designet og udviklet de her lanterner og produceret dem, og vi synes selv, de er så flotte. Og så siger min mand, Kjeld, måske kan vi sælge dem, hvis vi nu har et sted at sælge dem fra i København. Netop din fars... Ja, i den lejlighed der. Ja. Så vi beslutter at købe den, og så går vi i gang med at jøse den lidt op, som det hedder på bornholmsk, for den kunne godt trænge til en kærlig hånd, så det fik den så. Og så tænker jeg, så skal vi jo have lanternerne der. Så tænker jeg, men at have en butik kun med lanterner. Ja, det lyder altså, kedeligt. Ja, det er der ikke meget grin med. Altså. Så snakkede vi om, hvad kunne vi så gøre? Kunne vi udleje det som kontor, og så at lanternerne kunne være som udstilling, for der er jo vinduer og sådan noget. Tænkte, det kunne også være. Men så tænkte jeg, men det kan jo også være, at der er andre, som laver nogle lækre ting på Bornholm, som kunne tænke sig, at de kunne blive solgt på den anden side af vandet. Nå, jamen, hvordan kommer man i kontakt med disse andre? Jamen, dem banker man op jo. Den besøger man jo og ringer til og gør ved. Og det har jeg så gjort og har fået en hel del udstillere med. Men hvad er det for noget? Jamen det er, der er noget keramik, og der er lidt møbler, og der er smykker, og der er billeder, altså tegninger. Ja. Og ja, så er der faktisk også kommet... lidt oplevelser med en, der er færgen og destinationen er med. Og vil det sige, at man kan købe billetter til færgen? Du kan ikke købe billetterne, men du kan få information om, hvilke rejsemuligheder der er. Og du kan få materiale derfra. Det begynder at blive en Bornholmer-butik, kan jeg høre. Ja, men det er også det, der mener. Ja, men der er ikke også nogle af vores produkter, ellers vores spiselige produkter? Nej, det er der ikke. Nå. Fordi jeg tænkte, at de var godt på vej i torvehallerne, som jo ligger et stenkast derfra. Så jeg tænkte, jeg skal ikke have fødevare. Jeg har så taget, fordi jeg fik en henvendelse fra Svanike Chokoladeri. Nå, chokolade, ja. Ja, de havde sådan nogle små fine pakker, så spurgte de, om vi ville prøve at have det. Så sagde jeg, det ville vi godt. Nå, det er heller ikke, nej. Nej, så det er bornholmske ting, som vi... Der er ikke lakridset. Nej, der er ikke lakridset, nej. Det er der ikke, men det får du også rigtig mange steder. Jeg ville helst have nogle ting, som du ikke kunne få så mange andre steder. Ja. Fordi... Så synes jeg, det bliver lidt mere eksklusivt. Men hedder den Bornholmer-butik eller sådan noget? Den hedder Bornholm.
Den hedder Bornholm. Der står Bornholm over døren. Nej. Ja. Men du har også ligesom antydet, at den er måske lidt i bevægelse, den butik. Sådan er det jo med ting. Ja. Så vi laver sådan et halvt års prøvetid og ser, jamen, hvad virker og hvad virker ikke. Og så skal vi så evaluere det, når det halve år er gået. Og så ser vi så, hvad gjorde vi rigtigt, og hvad skal vi gøre anderledes? Så og det kan være, når det her bliver udsendt, så er der sket noget. Det kan meget vel være, ja. Kan du løfte sløret for, hvad der ville kunne ske? Jamen, der kunne jo ske det, at der blev nogle flere aktiviteter, fordi en butik har jo en vis åbningstid, men der kunne jo godt ske noget uden for åbningstiden, for eksempel. Nå, hvad tænker du der? Jamen, der tænker jeg, at der kunne godt være nogle arrangementer. Nå, vil du samle bornholmere der? Det kunne man godt forestille sig. Ja. Det skal i hvert fald have noget med Bornholm at gøre, alt det, der foregår, synes jeg. Ja. Så, men det... Hvad tænker du på? Sang, spil, lege... Bankospil? Nej, ikke bankospil måske. Men måske, hvis man havde lyst til at lave en aften, hvor man hørte et foredrag eller et indlæg fra en af dem, som er i butikken for eksempel. Hvad vil det sige? Jamen, keramikeren, som har sine ting, der måske skulle hun komme en aften og fortælle om, hendes tanker bag de værker, hun har lavet. Ja. Eller Signe, som laver dyner. Som laver syr dyner af uld. Ja. Uldtyner, det, ja. Det skal være så godt. Det er nemlig rigtig godt. Og hvis hun kommer og fortalte om ideen bag, eller nogle af dem, der laver møbler, som fortalte om de ting, de gør. Ja. Så der sker noget mere i butikken, så der bliver noget mere aktivitet. Ja. Hvor jeg tænker på. Det går du og drømmer om. Ja. Så, og har du nogen med på ideen? Kan du mærke det, der er nogen, der er med på ideen? Det, jeg synes generelt, så er bornholmerne altid gode til at være med på ideen. så det er jeg sikker på, at det skal bare sælges på den rigtige måde jo. Ja. Fordi alle vil jo gerne have, at der kommer flere folk i sådan en butik, fordi så har man større mulighed for at sælge. Det er jo en reklame for Bornholm. Det er en reklame for Bornholm. Vil det sige, at du har personale ansat dig til at passe den Nej, butik? Nej, det har jeg ikke. Jeg er der selv om tirsdagen, og så har jeg en, som passer den for mig om lørdagen, som frivilligt arbejde. Så indtil videre... Så er den kun åben de 2 dage? Ja, indtil videre, ja. Nå. Ja, hvis jeg så er der over om onsdagen, så bliver jeg jo skuffet. Ja, så må du trykke næsen flad på ruden. Ja. Og så kan du gå ind på hjemmesiden og se, hvad vi har. Hvad hedder den hjemmeside? Den hedder butikbornholm.dk med bindestreg. Ja. Butik-bornholm. Ja. Jamen, det skal jo seerne vide, så de ikke skal trykke næsen flad, så det måske bliver nogle flere. Men som du siger, det er frivillige arbejdskraft. Ja. Om lørdagen, ja. Indtil videre. Vi er i opstartsfasen, så min mand og jeg, vi har det sådan, så vi bruger ikke nogen penge, som vi ikke har på forhånd. Så derfor så starter vi i det små. Det lyder meget fornuftigt. Det er en meget god taktik, det plejer at virke. Så vi starter stille. Når nu den datter, I har, hvor gammel er hun? Hun er 24. Hun er lige blevet 24. Nå, men så er hun jo flyttet hjemmefra. Ja. Ja, hun er over alle bjerge. Bor hun på den anden side? Hun bor på den anden side. Hun bor i København. Læser i København, ja. Hun synes jo også, at Bornholm er blevet for lille. Ja, det er klart. Så hun er over og læse. Ja. Ja. Og kæreste og sådan noget. Ja, hun har kæreste og job ved siden af og er godt på vej, så det er fint. Så har du også et sted at være, når du tager dig over om tirsdagen? Ja. Nogle gange om tirsdagen, men også hvis vi skal over i weekenden, så vi insisterede på, at hun skulle have en sovesofa. Så vi har et sted at være. Så det har hun også, ja. Så. Men det er jo ret, ret spændende for dig, fordi det kunne jo også være et retrætejob en gang at have den butik. Det kan også være. Det er, altså, sådan er det jo ting, de udvikler sig altid. Men ja. nu sidst der fortalte du om dit arbejde for folk, der flyttede herover og prøvede på at integrere dem. Ja. Du var ikke så glad for udtrykket integrere. Men, jo, vi kan godt. Jeg synes, det er godt nok. Ja. Jeg plejer at synge en Bornholms sang for folk, så spørger, om jeg gør det godt nok. Og der er altså nogen, der rækker fingeren ned, og det betyder, at jeg ikke gør det godt. Men jeg tror nok, at jeg kunne bestå som integreret. Men det er en ting at være integreret her. En anden, altså det at finde sine ben her, det er også svært. Men du siger, at nu er de penge, de er brugt op til det.
Ja. Så nu kan du ikke gøre det mere. Og det synes jeg, der var frygteligt. Og hvad gør du så? Jamen, så er jeg jo gået tilbage til de opgaver, jeg havde, før jeg var tilflytterguide, hvor jeg sad med administrationen. Så det gør jeg så igen. Er din mands arbejde? Ja, også det. Men jeg er også i businesscenteret. Jeg er stadigvæk i businesscenteret. Nå. Ja, der er jeg stadigvæk. Nå. Der sad jeg jo og lavede, skrev breve og e-mails og passede telefon. Og, hvad er det, man laver i businesscenteret? Jamen, man rådgiver virksomheder og iværksættere. Hvis der kommer en, der gerne vil starte virksomhed op, så får man noget vejledning omkring, hvordan og man... Og det gør du? Nej, det gør mine kolleger. Nå. Jeg tager telefonen og booker aftalerne og... Ja, alt det administration, som der er bag ved sådan en... Og er du fulltime i det? Nej, ikke helt. Jeg er fri om tirsdagen, hvor jeg tager til København. Nå, ja, det er jo klart, det skal. Ja, ja, ja. Ej, så kunne man jo bare lægge nogle flere timer på de andre dage. Ja, men jeg har faktisk næsten altid været på deltid, og det er dejligt. Nå, det er jo også rimeligt for en husmor. Ja. Er du husmor? Ja, det er også. Er det? Ja, er det sådan, er jeg vel. Laver du mad og sådan noget? Kan du godt lide det? Nogle gange. Nu den kjole, du har på, er det en, du selv har syet? Nej, det er det faktisk ikke. Jeg er gået helt i stå med det med at lave tøj selv. Det var da ærgerligt. Ja. Dengang vores datter Camilla, hun var lille, så syede jeg jo kjoler, så det stod jeg ud af ørerne. Hun elskede jo, når mor lavede en ny lyserød kjole, så hun kunne være rigtig fin. Ikke? Ja, det er klart. Og så blev hun teenager, så ville hun hverken eje eller have det, som mor kunne finde på at sy. Men nu, når vi snakker om det, er det så, at alt det du laver der, går det i et med din fritid? Altså, laver du andet i din fritid? Ja, det gør jeg. Altså, for 7-8 år siden, så flyttede vi fra Rønne. Vi har altså boet i Rønne hele tiden. Ja. Og har været glad for det. Ja. Men så pludselig tog pokker ved mig, så ville jeg have have og drivhus og... mere plads og alt muligt. Og hvor fik du så det? Jamen, så det fik vi så i Arne. Det er selvfølgelig Arne. Du fortalte jo også, at jeg bor i Arne. Jamen, det er da også meget romantisk, bortset fra, hvis man ingen bil har. Jamen, jo, går bussen ikke derned nu igen? Jo, men jeg tror kun her i sommerperioden, tror jeg. Ja, for det må være noget. Ja, der er ikke så mange busser. Det må man sige. Det er jo ikke det sted, du egner sig, men nu er du heller ikke gammel. Nu er der god, der er tid nok endnu. Ja, men der er gamle, der bor dernede, der ikke har bil. Men så er der altid nogen, der er flinke og enten kører ind for dem, eller tager dem med, hvis de skal til Rønne og handle. Så det er sjovt, for hvis jeg nu skulle spørge forskellige, så vil jeg altid gerne, når de bor uden for Rønne, sige, hvordan har man det i sådan et sted? Er man frygtelig ensom og isoleret, som alle tror? Eller foregår der noget? Er der noget sammenhold? Er der noget, der er godt? Der er rigtig meget sammenhold. Det gode, synes jeg, ved byen, det er, at du må selv om, hvor meget er det, du vil deltage i, for der er rigtig mange tilbud. Og der er mange, som deltager i rigtig meget, og så er der nogen, der deltager i en enkelt ting, og så er der nogen, der ikke deltager i noget. Og altingene er okay. Det må man selv om. Det må man selv om. Fortæl nu om noget, det du deltager i. Jamen, jeg deltager i alle festerne. Og hvad er det for fester? Jamen, der er jo altid en anledning til at holde fest. Vi har jo et forsamlingshus, som ligger faktisk lige skråt over for os. Det hedder Sørling. Og der er... en fastelavnsfest for børn, og der er juletræsfest for børn, og der er... For kun for børn? Ja, og altså med forældrene, ikke? Ja. Ja, og så er der... Hvad så med gamle koner? Jamen, så er der... For gamle koner, der er der noget madklub, og der er læseklub. Ja, det er jo ikke kun for gamle, det er jo for alle, men der er madklub og læseklub, og de spiller whist også. Også der er noget bankospil. Og så er der forårsfest og sommerfest, og så laver vi arrangementer. Så er der nogle gange nogen, der arrangerer et foredrag med en eller anden. Så kommer der en og holder et foredrag, så giver vi 20 kroner, så det går til borgerforeningen, så er der kaffe og kage. Og der var et par dernede, som har været i New Zealand. Et par, som... Ja... De besluttede bare, at de skulle en måned til New Zealand. De er pensionister, så det ville de gerne. Så de rejste til New Zealand, og så kom de hjem med helt vildt mange billeder. Så inviterede de til en aften over i salen, hvor vi kan være 40 mennesker, så man skal skynde sig at melde sig til, for vi bor kun 100 i byen. Så 40, det bliver hurtigt fyldt op. Ja. Så havde de sådan en aften med lærred, hvor vi så billeder fra deres tur til New Zealand, og
smagte noget newzealandsk vin og noget newzealandsk kage og sådan noget. Så der foregår masser af ting. En legedag har vi for børnene, og på legepladsen, vi har vores store legeplads. Er det så en af der leder en lege, de kunne selv fra deres barndom eller sådan? Det er så en af ildsjælene i byen, der står for det. Mm. Og han er så rundt til alle dem, der har virksomhed der, men også os i byen. Og så sponserer vi det. Så bliver der investeret i Hoppeborg. Og det ene år havde vi sådan en rodeotyr. Og popcornmaskine bliver der lejet og alt muligt. Så bliver der stillet nogle stafelier op, så man kan male malerier. Og man kan lege alle mulige lege og sådan noget. Og så, du kom til at sige ordet borgerforening. Ja. Fordi det, ellers når du fortæller, så er det så ligesom om, det er nogle forskellige, de forskellige steder, der tager ansvar for det. Men det er måske begge dele? Det er begge dele. Noget af det er borgerforeningen, eller meget af det er borgerforeningen. Hmm. Men der er også mange, der frivilligt bare siger, jeg tror, jeg vil prøve at arrangere et eller andet, så gør det. Sådan opstod legedagen, som vi har i august. Hmm. Det var nogen, der synes, at det var en god idé, og så spørger de jo rundt i byen, og så synes alle, det er en god idé, og så gør vi det. Hmm. Vi har også et loppemarked hvert år. Går man så rundt til folk og banker på og siger, goddag, vil du være med til det og det, eller hvordan kommunikerer I? Jamen, der er en hjemmeside for borgerforeningen, eller det er faktisk blevet en Facebook-side nu, ja. Som man så går ind på. Og så, når der så er noget, så bliver det smidt i brevsprækken, og så er der jo generalforsamling hvert år, hvor vi hører formandens beretning. Og så det er borgerforeningen. Borgerforeningen, ja. Og så hvis der er forslag til noget, så kan man spørge om det der, og så siger jeg, det får vi lige en seddel ud om, så bliver der trykt en seddel, som bliver smidt i alle postkasserne. Er du med til at rende rundt med de sedler, eller hvad laver du? Jamen, jeg vil ikke være med i borgerforeningen, fordi jeg vil hellere have det sådan, så jeg kan være med i de opgaver, som det passer mig. Ja. Så jeg er med sådan, når det er, der er noget, som jeg har tid og overskud til. Vi har en løbeklub, Jarne, det er mig, der står for den. Løbe? Løber I så ud af målen og tilbage igen? Ja, nej, vi løber lidt længere. Men det er sådan, hvor vi løber, vi mødes på legepladsen 3 gange om ugen i foråret, og så løber vi. Og starter med ingenting, altså det er fra sofa til 5 kilometer. Ja. Så det er sådan helt begynder. Det kan de fleste være med. De fleste kan være med, og der er også mange, der er med til det. Mm. Så løber vi der i et par måneder, og så... Har I så madpakker med, eller hvad? Til løbeturen? Ja. Nej, så langt så løber vi ikke. Nej, vi mødes, og så løber vi, og så strækker vi ud, og så siger vi tak for i dag og på gensyn. Men er der også noget sammen spisning? Det er der også. Det er der. Det deltager vi så ikke i, fordi det spiser allerede kl. 6. Det er vi ikke. Der er vi ikke kommet. Der er vi ikke rigtig klar til at spise endnu. Men det er der om vinteren. Jeg tror, det starter i omkring 1. oktober, så ind til påske, så er der... Jeg mener, det er hver anden uge, så er der fællesspisning. Mm. Så er der, jeg kan ikke huske, hvor maden kommer fra. Nå, det er ikke nogen af jer, der laver det. Nej, det er der ikke. Det bliver leveret, og så betaler man 60 kroner eller et eller andet for dagens ret, og så kan man købe en sodavand eller en øl og spise det, og så snakker man lidt om hver vind. Og det er det lokale, du sagde? Ja, salen, ja. Salen? Ja. Er det kommunen, der betaler det? Hvem betaler det? Nej, det ejer vi. Det ejer borgerforeningen, ja. Vi har købt og betalt, ja. Så det er vores eget. Så det, der kan man... Hvorfor valgte du netop Arne? Det var tilfældigt. Det var simpelthen tilfældigt. Jeg begyndte at kigge på huse uden for Rønne, fordi jeg synes ikke, der var... Altså, hvis det skulle være sådan optimalt, så skulle det jo selvfølgelig ligge inde i centrum af Rønne og stor have og sådan noget. Det kan jo ikke lade sig gøre. Så må vi kigge lidt længere ud. Og så tænker jeg, hvem siger, at det skal være i nærheden af Rønne? Og så begyndte jeg så at kigge langs kysten i stedet for. Og så pludselig så var der det her hus i Arnager. Og så tænkte jeg, det ser spændende ud, fordi at vi ville gerne have noget med nogle ferielejligheder, som vi kunne leje ud. Ja. Gider I det? Ja, det gør vi. Eller jeg gør. Ved det? Ja. Vil det så sige, at jeg har været præst i Rørvig, og der var der nogle af dem, der lejede ferielejlighed, der sagde, at det er ligesom I andre, I har besøg af jeres venner og familie, men vi har besøg af dem, der er blevet vores venner, og som morgen kan betale for at komme. Så det synes de var så smart, at de kom, der var nogen, der vendte tilbage år efter år. Er det det samme? Ja, men det er det også. Det er det også, ja.
at de kommer, ja. Når de først har vendt sig til at komme. Så. Mange gør, ja. Mange gør. Så laver du mad til dem? Nej, det gør jeg ikke. Det er lejligheder, så de har et sted at bo, og så har de et køkken, og så kan de selv lave mad. Så har de sådan en hel række? Nej, der er kun 2 ferielejligheder, så det er ikke så meget. Åh, jeg troede, du havde sådan med sådan en hel... Nej, det er indrettet. Nej, det er indrettet i det hus, hvor vi bor i. Der er det indrettet, så der er 2 ferielejligheder. Så det er og til at overskue. Og køkken og bader? Ja, det er der, ja. Og så. Det var sådan en drøm, du havde, der skulle være sådan flere? Ja, jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt. Og det er det også, fordi folk kommer, fordi at de er glade, de skal på ferie. Så er folk jo glade, ikke? Jamen, har du noget at gøre med dem, sådan, når de er der? Nej, men jeg sørger ofte for at være i nærheden, når jeg ser, at de kommer hjem i deres biler. Så, fordi så kan jeg sådan lige spørge dem, om de har haft en god dag, og hvad de har oplevet. Sådan. Så bliver de så glade, når man sådan vil høre på, hvad de har lavet. Sådan noget. Ja. Måske komme med nogle idéer eller anbefalinger til, hvad de kan lave. Og sådan noget. Ja. Så, ja. ja. Og der skal I blive boende. Hvad så, når vi bliver gamle? Jamen, når vi bliver gamle, så skal vi også bo i Arnager. Der har vi købt et andet hus, hvor vi så skal bo i Arnager. Det vil stille ejer I ud, altså? Ja, det gør vi. Jamen, I kan ikke, hvis I ikke kan køre bil, så kan I ikke bo i Arnager. Jo, så får vi nogle af de unge til at køre i byen og købe mad for os, ligesom de andre gør nu. Gør de det? Ja, det gør de. Det gør de. Der er nogle gamle, der ikke har bil. Så er der altid nogen, der ringer og spørger, om de skal have noget med en gang imellem. Ja. Der er rigtig godt sammenhold, og det er også sådan, så at, altså hvis der er nogen, der er jo selvfølgelig nogen, som hænger mere ud med andre, ja. Både aldersmæssigt og interessemæssigt og sådan, ja. Men altså langt hen ad vejen, så er det sådan, så hvis du normalt er social og omgås andre, hvis du så lige pludselig ikke er der i nogle dage, så er der nogen, der går hen og banker på og spørger, om alt er, som det skal være. Ikke er hvor? For der er jamen, fordi så har man jo ikke set dem på gaden. Eller... Der er jo ingen butik. Nej. I skal jo ikke i mødes. Nej, man skal jo ned og kigge til vandet. Nå. Det skal man jo. Eller man skal gå en lille tur. Nå. Og så lægger man mærke til, så lægger man mærke til, ja. Ja. Det lyder rigtig godt. Jamen, det er... Jeg synes, det er både synd, at ingen butik har, ingen bus. Ja. Jeg tror også, at dengang, da brusen lukkede, så tror jeg, at byen er gået i chok. Det, jo, altså, det var jo i starten af 70'erne eller sådan noget, så vidt jeg husker. Ja, måske lidt senere. Ja, eller lidt senere. Ja, men der tror jeg... Der var en brus i hvert fald. Ja, og der tror jeg, at byen er gået i chok. Mm-hmm. Men i dag, så os, der er på arbejdsmarkedet, vi er jo enten i Rønne eller Aukirkeby, så kan man jo bare handle på vej hjem. Ja, det er ikke, det er ikke noget problem. Ja, og så når vi får de der skrækkelige varehuse, vi skal have, så kan I jo bare handle der. Ja. Så fik du lige den med. Ja, jeg prøver mig ikke om sådan noget. Jeg synes ikke, vi har brug for flere varehuse. Nå, men det er måske kommet, når det her bliver sendt. Det er ikke til at vide, ja. Nej, det kan godt være, det er kommet da. Så, ja. Og så du har jo sådan set nok på beding. Du har, især synes jeg, det med den butik derinde, det ja. Er det noget, du sådan ligger og ikke kan sove for om natten, eller noget, du bare glæder dig over? Jeg har gjort, fordi der var noget puslespil at starte op. Ja, ikke? Men nu, når det så er sat i luften, og sådan, så bruger jeg selvfølgelig energi på at tænke over, hvor det skal bevæge sig hen. Det er klart. Men det har fundet sådan et eller andet rimeligt leje med hensyn til de søvnløse nætter. Nu spørger jeg dig om en ting til, det er, vi skal være lidt kulturelle. Går i teater, går du til fantaseringer? Er der noget, du går til? Ikke så meget. Jeg er blevet teaterven. Nå. Og det er jo nok, fordi at jeg er rigtig dårlig til at gå i teateret. Ja. Fordi så vil de gerne prøve at få nogen af os, som ikke går så meget i teateret, til at gøre det. Op. Ja, til at vågne lidt op, ja. Så nej, det gør jeg ikke. Nej. Ikke så meget. Men jeg synes, det har været hyggeligt at snakke sammen med dig. Det synes jeg også. Og jeg er spændt på, hvad der kommer ud af den butik, jeg skal holde øje med, når jeg kommer til byen. Skal jeg hen og se, om den er der endnu? Det må du gøre, ja. Eller også kan det være, hvem ved, jeg skal måske underholde det, eller der kan ske så meget. Alt kan ske, Inge. Sådan er det. Alt kan ske, ja. Det har været dejligt at have dig i stolen, og det håber jeg også, at seerne synes, at det er sådan en frisk pige, vi har her på Bornholm. Vi har faktisk en hel del af dem. Det gælder om at finde dem. Tak for i aften.
Hey, para la playa, yo no como a cena.